Så er vi klar. Ja, vi går på det. Ja. Hvordan kender du lukken? Danke. Jeg har bare folk, der rører det her lukken. Har du blivet skæv af, som indlærer deres røg eller hvad? No. Oh fuck. So anyway, due to the fact that this is probably the most relaxed part of the journey. Oh god.